Velkommen til Gellerupparken, hvor man er ved at nedrive nogle boligblokke for at give plads til et mere åbent boligområde. Men det giver jo en masse byggeaffald. Og Danmark har faktisk ca. 5 millioner tons byggeaffald om året, og det svarer faktisk til omkring 40% af vores samlede affaldsproduktion. Men det kræver, at vi nu begynder at genbruge langt flere materialer, end tilfældet er i dag. For faktisk er det sådan, at under 1 promille af alt det byggemateriale, der bliver solgt i dag, er genbrug. Derfor er det nødvendigt, at aktører i byggebranchen begynder at indtænke mulighederne for genbrug. Jamen, vi gør først og fremmest det her for klimaets skyld. Når vi nu skal nedrive, så vil vi gerne have, at så meget som muligt af de gode byggematerialer, som Gellerupparken oprindeligt er bygget i starten af 70'erne, at det kan blive brugt igen. Og det er derfor, vi samarbejder med Greendozer om blandt andet gulvene i ejendommene og altanværn. Og en del af gulvene skal f.eks. bruges lige herovre på den anden side af gaden, hvor der skal bygges en ny folkeskole til bydelen. Det er ikke nok, at vi erkender de store udfordringer, vi har på grund af klimaforandringerne. Vi er også nødt til at ændre vaner i langt flere aspekter af vores liv. Netop her i Gellerupparken foregår det et ret fremsynet projekt. Materialer fra de boligblokke, der bliver revet ned, de skal simpelthen genbruges i andre byggerier. Her er det 20.000 kvadratmeter gulv fra 408 boliger, der bliver taget op og renoveret, og som skal have nyt liv i andre boliger. De skal sælges til private, til offentlige byggerier, gennem den digitale platform Greendozer. Ja, gulvene her er noget af det, der har en rigtig høj kvalitet. Det er massiv bøgeparketgulve fra Junkers, der er lagt tilbage i 1972. Så de har altså ligget her i lejlighederne i over 50 år, men der er stadig mindst 50 års levetid tilbage i dem. Og derfor er det noget af det, der er rigtig vigtigt, at vi finder nye hjem til. Den 28. marts i år havde Danmark opbrugt vores andel af de naturlige ressourcer for hele året. Det betyder jo, at vi bruger 4 gange så meget, som vi rent faktisk har til rådighed. Fra 1. januar bliver en af de sidste barrierer fjernet for at anvende genbrugte byggematerialer i byggeriet. Fra den dato, der bliver genbrugte byggematerialers klimaaftryk sat til 0 i de livscyklusanalyser, der skal bruges i byggeriet. Det betyder, at det bliver mere attraktivt at bruge genbrugte byggematerialer, og det betyder vel også, at det bliver nemmere at få flere aktører med til at bruge de materialer, og så være med på den måde til at nedbringe CO2-udledningen fra byggeriet. Så derfor, lad os tage det store skridt imod en mere bæredygtig fremtid.